data herinde fra vores programside, og hvordan vi sender den med videre og kan filtrere på den. Så hvis vi starter herude på vores programpage, så har vi her vores app-komponent, som modtager eller som videre sender problem schedule. Problem schedule bliver defineret i linje 8, hvor den venter på al data fra get schedule, altså hele vores program. Så hvis vi går ind på program app her, så kan vi se, at den har modtaget schedule her. Den modtager altså hele vores schedule. Vi har brugt use client, fordi vi gerne vil kunne bruge use state til vores filter heroppe. Vi har gjort det ved at lave en true og false på, at hvis selected day for eksempel er false, som den er herinde, så vil den vise alle scenerne, men hvis jeg vælger en scene, så vil den blive true, og den vil derfor vælge den scene, der er valgt. Det, at vi kan filtrere vores schedule, vil vi gerne sende med ned videre til vores liste, da vi nu har mulighed for at tilgå listerne ud fra den scene, vi har. Så hvis vi går ind i list, så kan vi se her, at den modtager schedule, og det er så nu filtered schedule, vi modtager her. Og der vil vi gerne kunne mappe alle de her ud fra deres location og events, og det er så det, vi gør her. Så vi kan tilgå location, som er den, der er her, og vi kan tilgå vores events, som er det, vi ser herude. Vi vil også gerne kunne trække et enkelt event ud, eller et item, og det gør vi så ud fra det, vi ser hernede. Og det tager vi med ind til program item, og det kan vi se, at vi trækker parametrene ud her af item, som vi modtog her som prep, og det gør så, at vi kan bruge dem her. Vi vil også gerne kunne linke til vores undersider, derfor har vi wrappet det i et link, og det linker så til vores slogside herinde i page, som kommer frem her. Og der sender vi så band med, som er band her, get single bands, som den får ud fra slug, så den er unik, så den kan finde den unikke underside. Så vi går her ind på artist single, og vi får band og kan trække dens parametre ud, og så bruge dem individuelt her, som vi ser her ved navn, medlemmer om.